Hvad så? Og det her, det er jo min fodboldkanal, så jeg skal spise en chili, imens jeg laver saksbræt. Jeg laver bare en video. Den kan I se inde på Emil Villekær, som jeg giver en lille fortegnelse til i beskrivelsen. Det er masser med. Og bolden står der. Med skruen. Lad os tage den. Så nok den der. 3, 2, 1. Hold. Ja! Præcis. Emil, jeg føler mig stadig. Det er stærkt. Han spiste. Og jeg fik også mere end dig. Og flere kerner. Det er så ikke. Det er stadig stærkt. Jeg kan godt holde ud. Det er det samme som når jeg spiser en skål af mælk og drikker cola sammen. Okay, pænt. Hej.